Kendetegn for borgerfamilien i industrialiseringen. For borgerfamilien var det vigtigt, at boligen var perfekt og åben for gæster. Borgerfamilien havde mange tjenestefolk, både til madlavning, pasning af børn og rengøring. Mændene var gifteklar, når de havde fået en uddannelse og job. Det var ham, der bestemte og han havde ansvaret for familien. Kvinderne var underlagt af mændene, og de havde intet socialt liv uden for hjemmet. De havde ingen rettigheder, og dengang var der mange kvinder, der udtalte, at de havde en følelse af tomhed. Mændene var normalt 8-10 år ældre end kvinderne, når de blev gift. De blev ofte gift af økonomiske årsager, hvor at fædrene havde lavet en kontrakt. Børnene arbejdede ikke i borgerfamilien. De gik i skole. De blev passet af tjenestepiger, og i en almindelig kernefamilie var der 2 til 3 børn.